hedder Carsten Påske, og jeg er groundsman herude på Vildbjerg Sport- og Kulturcenter. Vi har købt det her GPS fra Tracknology, det her sportstrack, og det har vi kørt med nu i 2 sæsoner. Har lige købt et ekstra anlæg. Og det er meget positivt for os, fordi vi har en hel masse ergonomisk inde i traktoren, som vi egentlig driver nytte af. Vi skal ikke sidde og kigge bagud hele tiden, vi skal ikke sidde og fokusere på at styre. Så det giver en hel masse positive ting, ud over det her med at kan køre lige. Det kan vi godt i forvejen, men det giver en hel masse mere end det. Så vi har faktisk været rigtig glade for det her system. Vi har fundet ud af det her med, at når vi kører frem og tilbage, ligesom vi gjorde her på banen, at vi springer fire skar over og kører ned i det 5. skar igen, så kører vi frem og tilbage nogle gange, hvor vi laver en masse bløde vendinger, så sparer vi en masse udkoblinger. Så det giver en masse positiv effekt på vores egen krop, når vi kører. Så det kan varmt anbefales på sådan et system.